For en del år tilbage, der bare man havde et stort kørekort, så kunne man i hvert fald komme ud og køre skrald. Alt hvad der hedder uddannelse, følge med i samfundet, det er også fuldt med til skraldemanden. Man er nødt til at følge med og have muligheden for det. Der står mange lille tømme. Du sætter dig ud i en bil til 1,5 million. Der er fyldt med elektronik, computerudstyr, og der fortæller dig, hvornår bilen mangler olie, hvordan lufttrykket er i, og hvis den viser en fejl F4, skal du op i instruktionsbog og finde fejlene. Vi er blevet koblet på igennem vores medarbejders fagforening, 3F, som har stillet godt med udstyr til rådighed for noget undervisning, som typisk kører 1 gang om ugen over en 10-ugers periode. Vi føler, at vi har fået de mennesker, der har været afsted, nogle mere tilfredse medarbejdere, der møder glade på arbejde. De har fået blod på tanden til at gøre nogle andre ting, end lige at gå på arbejdet. Og der er nogen, der er blevet mere aktive på deres arbejdsplads igennem deres fagforening eller deres fællesklub. Der er ikke ret meget økonomi i det for firmaet. Der er nogle udfordringer, man skal have løst med at få fyldt de dage ud, hvor folk er væk. Og hvis der lige skal bruges 3 timer en eftermiddag, når folk kommer hjem lige til at nu er der kommet nogle nye opdateringer til det udstyr, de nu engang har fået. De er jo helt utrolige til at støtte